Hej. Hej. Godmorgen, de damer. Det er en mand, men godmorgen. Ja, selvfølgelig. Godmorgen. Den her. Ja, Katrine. Du har jo... Du har jo bedt om ny udredning. En second opinion. Kan jeg forstå. Så jeg har jo selvfølgelig gennemgået din sag en ekstra gang. Og der er ikke noget nyt i din sag. Så der er ikke nogen baggrund for en ny udredning, så jeg må desværre skuffe dig på det punkt. Ja, det overrasker mig ikke, at du siger det nu, når du selv kommer her. For jeg havde faktisk bedt om en anden psykiater. Jeg vil gerne have en professionel second opinion. Og alligevel, så tropper du op her, som om at du ejer det hele. De ting, man ikke gør. Det er jo blot for din egen skyld, Katrine. Det er jo for dit eget bedste, at vi har givet dig den diagnose. Det er jo for bedre at kunne beskytte dig. Og jeg mener selvfølgelig, at diagnosen paranoid skizofreni er helt og aldeles retvisende i dit tilfælde. Og altså, ligesom alle andre kan du jo ikke selv gå for det. Så så det er jo for at beskytte dig. Det er jo for dit eget bedste, Katrine. Så jeg kan ærligt talt ikke se, hvad det er, du er utilfreds med, og hvad du hisser dig lidt op over. Nej, god fanden kan jeg da ej gøre for, at du misbruger mig og min diagnose. Det er kraftedeme ligesom om jeg er sådan en eller anden fiskekrog på en fiskestang, som du bare kan køre rundt med, som du vil. Det spil, der du har kørende, du tror bare, du er en fandens kæl. Hvorfor skal jeg blandes ind i den her måde, du kører det hele på? Bare fordi du er blevet byrådspolitiker og stiller op til valget og alt muligt pis. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Levebrødspolitiker, min bare røv. Det skal satme sgu da ikke gå ud over de patienter, du har under din fucking falske vinge. Hov. Ja, hvilket spil taler du om, Katrine? Det skal du ikke bekymre dig om, Bent. Der er styr på det. Det er desuden over dine beføjelser. Det er en sag for vi psykiateres hænder. Så, og ja, husk nu, du kun er sygeplejerske. Du er jo blot sygeplejerske. Så det er jo lidt nogle andre beføjelser. Så jeg vil jo godt lige bede dig om at gå nu, Bent, fordi resten af samtalen her, den vedbliver at være fortrolig mellem mig og min patient. Så bare ud og passe de andre gørmål i dag, ikke? Lad mig lige forstå dig ret. Du mener altså, at du er i din gode ret til at bruge min... Du mener altså, at du er i din gode ret til at bruge min historie til at lave en politisk valgkamp. Og til bare sådan at gå til valg i byrådet her i Aarhus. Du misbruger dine patienter.
Deres livshistorier og deres bevismaterialer til at fede dig selv på. Så du selv rigtig kan blive en stor idiot. En stor mand. Og populær derude, og så dækker du dig ind bag dine beføjelser og skjuler din embeds- og magtmisbrug bag din tavshedspligt, så du kan sidde der og lege Gud. Synes du selv, det lyder lovligt? Nå, så du vil have den rigtige forklaring. Ja tak. Den del, jeg ikke allerede godt ved. Du var så desværre ikke en af dem, som vi kunne få i vores folk, kan jeg jo konstatere. Så jeg må nok hellere ændre din diagnose fra paranoid skizofreni til dysocial personlighedsstruktur. Det ved du godt, hvad det betyder, ikke, Katrine? Det var det, der hed en psykopat i gamle dage. Og du ved, hvordan det er nemt nu til dags for nogen rydde der vejen ved at sige, at de er psykopater. Du er jo tydeligvis ikke så naiv, som jeg troede. Så jeg kan jo lige så godt fortælle dig, hvordan landet ligger. For mig vinder du ikke over. Siger manden med verdenshistoriens største rævehale. Desuden ved du udmærket godt, at det ikke er et spil fra min side. Det er fucking min egen historie, og jeg skal nok få bevist. Jeg skal nok få bevist over for politi og domstol, hvordan du har siddet og spillet dig til magt og rendt rundt i din magtliderlighed og vælge, og hvis liv du har ødelagt på din vej, mens du begik det. For det er jo ikke kun mit liv! Og hvordan har du så tænkt dig at bevise det? Du har sgu da lige indrømmet det for et øjeblik siden. Ja, mundtligt. En diagnostiseret paranoid skizofrens ord imod en lægefaglig bastion, som jeg repræsenterer. Tror du selv på, at domstolene vil vælge at stole på dig frem for? Tror du selv, at domstolene vil vælge at tro på dit vidneudsagn frem for mit? Det er ord mod ord, lille ven. Du har ikke beviser, du kan bruge ved domstolene. Selvom jeg da må anerkende dit intellekt. Og dit klarsyn og din evne til at forstå, hvad der foregår. Men du kan jo ikke bevise en skid. Så du indrømmer det. Du indrømmer, at jeg har ret. Og at du bevidst har givet mig en forkert diagnose for at miskreditere mig. Og dækker over, at du har misbrugt mig og alle de andre patienter. Og flere andre af de andre patienter i dit spil. Mine venner. Ja. Og din valgkamp. Jeg ikke blot indrømmer det. Jeg bryster mig af det. Det hedder at spille spillet, lille ven. Og at spille det rigtigt og mesterligt. Tror du, jeg blev psykiater for at hjælpe andre mennesker? Så du indrømmer det. Du indrømmer det. Tror du ikke, jeg har hørt Lucky Dune på B3? Tror du ikke, jeg har hørt, at du har brugt min historie og mine venners historie til at fremme din egen kampagne og din musik og dit pis og dit lort? Lucky Dune var mit digt. Mit alene. Desuden er der forskel på en lokkedue og en regnorm på en fiskekrog. Lokkeduen var nogle skriblerier, du havde efterladt i en psykose på en afdeling. Du kan ikke bevise, det er dig, der har skrevet det nogensinde. Desuden har jeg selvfølgelig brændt papiret af og smidt det væk for længe siden. Men jeg transkriberede det der, det er klart. Det er en fin lille sang.
Lokker du en dejlig sang, og min bankbog, den synger med på den. Den elsker den. Din bankbog! Mm. Din fucking bankbog! Hvad helvede tænker du på, din idiot? Jeg kan ikke være færdig med det mere! Jeg vil ikke! Nej! Det passer ikke! Det er ikke Bare godt! giv en sprøjte. Nej! Jeg vil ikke! Det Lad er være! sædvanligt. Lad være! Det er sædvanligt. Det er ikke i orden! Det er så nemt at være kunstner nu til dags. Hvem sagde man bare skulle stjæle med arme og ben, var? Man stjæler ikke livshistoriebeviser på at være. Nej, det gør man ikke, fordi så ryger alt på bordet. Jeg gjorde mig virkelig Så får man Katrine på nakken. Sådan en one take, det der. Den skal bare være der. Okay. det var nok... Der var fandme drama på der. Hvad hedder det? Christian, han har lige